Unifunda er betonløsninger med specielt designede stålfibre, som kan anvendes som erstatning for traditionel tentorstål i de fleste stribefundamenter. Unifunda er færdigarmeret fra fabrikken og leveres som et slutprodukt, klar til brug og nem at udstøbe. Unifunda produceres i henhold til anbefalede krav til minimumsarmering, og ved hjælp af vores avancerede produktionssystem sikres den rette løsning til netop dit stribefundament. I forhold til traditionel armering har Unifunda nogle klare fordele. Unifunda er tidsbesparende, da man undgår besværet med at klippe, bukke og udlægge armeringsjern. Samtidig kan man nøjes med at udstøbe én gang. Et stribefundament til et gennemsnitligt parcelhus kan med Unifunda udstøbes af én mand på ca. 2,5 timer. En hurtigere og mere effektiv støbeproces kan give økonomiske besparelser. Unifunda er også med til at sikre et bedre arbejdsmiljø på byggepladsen. For eksempel undgås de akavede arbejdsstillinger ved udlægning af armeringsjernet. Ved brugen af Unifunda sikres en korrekt fordeling af armeringen, hvilket følgesedlen dokumenterer. Unifunda leveres fra den lokale Unicon-fabrik til hele landet. Du kan få mere information vedrørende Unifunda på www.unicon.dk eller ved at kontakte backoffice i din region.